Hallo alle sammen. I dag skal vi spille noget. Five Nights at Freddy's. 2. Nej, 3. Nej. I dag skal vi spille noget Five Nights at Freddy's 3. Hvor er jeg dum. I dag skal vi spille noget Five Nights at Freddy's 1. Så. Og vi er nået til natfilm. Er det ikke bare sindssygt? Jeg har lige gennemført hele Five Nights at Freddy's 2, men det nåede vi desværre ikke filme. Så det er lige meget. Men det kunne vi jo godt have set. Så nu er jeg nået til nat 6 deri. Altså S-E-K-S. Altså ikke. Ja. Vi begynder. Buff. Shit. Skal jeg lade en lort her. Og vi klarede den også i sidste gang, hvor vi spillede Five Nights at Freddy's 3. Jeg skruer lige lidt ned. Så. Øj, der står en. Ej, en fældstemme han har. Wow. Der står Freddy. Han kigger bare på os. What the fuck? Hvad var det for en lyd? Der er et eller andet, der står her. Det fatter jeg. Hvad hvis vi bare står helt stille? Hvad er det, der griner? Det er nok Freddy, der griner. What the fuck? Der, jeg har set dig, mand. Du står lige der. Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvad sker der? Hvad sker der? Prøv at se. Se! Hvad sker der? Ah! Ej, det var en bamse. Fede, tykke bamse. Det var noget lort. Jeg tror godt, vi kan nå at tage en lille tur mere. En lille bitte tur mere. Hvad fanden? En grim fisk. Det ligner en leopard. En gul leopard. Leoparder, de er faktisk også en slags gule. Så meget ligner det heller ikke en leopard. Det ligner bare en fisk. Er det på Nordsøcenteret, eller hvad fanden er det hen? Er I nede og dykke eller sådan noget? Nå! Så kommer vi lige tilbage til spillet her. Vi var lige midt i en samtale. Det er Millie, der filmer. Hvad sker der, mand? Jeg kan ikke finde det. Hvad sker der? Han er væk. Jeg kan ikke finde noget. De er her ikke. Eller de er her måske. Der står en, men I kan måske ikke så godt se den. Der er en cheetah, der står der. Cheetah. Tyllinemor. Der er til lige at spise. Woo! Han bevæger sig. Woo! Ned med døren. Man kan se, han står der. Der er sådan en der. Måske kan man ikke så godt se det på videoen. Woo! Du med cheetah.
væk. Jeg er stadigvæk. Hvad sker der? Cheetah. Ja, det forstår jeg ikke. Det kan man sgu da ikke. Der står Freddy Fazbear. Det er ham, der ejer pizzeriet, og der står Bonnie. Bonnie, jeg elsker bare Bonnie. Bonnie er så sjov, han laver meget sjov. Yeah. Jeg åbner ikke der. Så dør jeg bare. Det gør jeg alligevel. Hvad sker der? Skal den lort her? Wow. Din lille bananskal. Wow. Han står stadig. Vi er døde. 3, 2, 1. 0. Vi er døde. Vi døde. Ja, og døde. Fede svin. Nå, men vi ser bare farvel her. Og farvel og tak for I så med. Like videoen, hvis I vil se flere fra Five Nights at Freddy's. Og abonner på min kanal. Så farvel.